sammen. Jeg er på vej hjem til min mor nu med den her skuffert her, så skal jeg ind til byen igen. Jeg har ikke fået ladt nogen af mine batterier op, så det er stadig de op til opladning op med Mathias. Men den er den går ud lige om lidt, så jeg vil bare lige nå at lige filme og sige det her, lige starte vloggen i dag. Jeg kommer hjem til min mor snart. Jeg skal bare lige med kufferten her, så tror jeg, jeg smutter videre. Ind til byen igen. Jeg har som sagt ikke så meget strøm på, så vi ser, hvor lang tid vi kan optage ud, imens det kører. Men lad os komme derind hjem til min mutsk. Nu har jeg fået hentet, eller lagt kufferten af. Jeg har lige taget nogle chips med. Skal jeg egentlig bare op til Mathias og dem, spise nogle chips. De skal i hvert fald på et eller andet aftensmad. Jeg er rimelig sulten faktisk. Det finder jeg videre af. Det vil vi bare spise os med de chips. Men lad os komme derop igen. En halv time senere, så kom bussen endelig, mand. Det var lige kørt, da jeg kom hernede. Så har vi fået en ny batteri i. Har lige været op med chips der og det. Og så var vi lidt sultne. Hvor går vi egentlig hen og spiser? Jeg synes, bull kunne være frøden. Bull? Ja. Der er bare lidt langt, er der ikke? Det er på forhold til frød i. Ja, okay. Ja. Og vi går på bull, så. Jeg fik lige sådan en monster der. Monster burger. Nå, hold kæft, man. Det var en, der mættet. Det var sgu frødret nok, var det ikke? Det må man af og mam sige. Det var rigtig dejligt. Nu skal vi ned og have købt en masse billig cola. Skal vi ikke? Jo. Vi skal have billig sodavand, og så skal vi spise chips og hele natten. Ja. Så det er næste. Det er ikke engang, man kunne lave musik. Jeg vil sige tak for i dag. Vi ses i morgen. Jeg sover her ved Mathias ret oppe, så godnatter. Vigge takke, sukke, sukke, sak, sak, uh.